Møgjul er tilbage. Med hejsa, Møgjul er tilbage. Ja, jeg er ked af det. I går, der smuttede tiden, jeg var ude og optræde. Jeg nåede ikke at indtale en lille historie så her for i 2 dage i træk. Altså af forløberfortællingen Møgjul. Forløberfortælling til julekalenderbogen Jul, det er en ordre, en julekalenderbog i 31 kapitler, som jeg har skrevet. Og den handler om, hvordan The Møgjulemand blev til Møgjulemand. The Møgjulemand møder du den første historie i Jul, det er en ordre. Og vi har fundet ud af, at The Møgjulemand, han har altså mistet sin far, han er kommet til at spise ham, rent faktisk. Og nu har han svoret en frygtelig hævn over julen. Og han vil altså kidnappe og afsløre julemanden. Han har fundet ud af, at julemanden bor på et legetøjsværksted i Brønshøj, legetøjsfabrik Brønshøj, og altså ikke på Nordpolen. Nu vil han afsløre ham. Han er nået frem, men der er en politimand i hælene på ham. Lad os se, hvordan det går. Nå, nu sagde jeg, at det ikke havde noget med sæl at gøre, selvom det var en sælsom knoren. Det var ikke helt sandt, for de knorrende dyr, der stirrede The Møgjulemand lige ind i de orange øjne, spiste nemlig sæler til morgenmad, middagsmad og mellemmad. Kan du gætte, hvad jeg snakker om? Nej, det er ikke en spækhugger. Nej, heller ikke en eskimo. Nej, heller ikke en stenalderkost til din mor, altså. Tossemås. Nej, det var et par store lodne bæster, kridhvid pels, kæmpe lapper og koloenorme klør. Nærmer vi os? Tal højere, jeg kan køre dig. Lidt højere. Ja, præcis. The Møgjulemand stod ansigt til snude med 2 kæmpemæssige isbjørne. Og det var ikke ispinden med tykkegummi i næsen, der var tale om. Fiskeånde strømmede fra det vældige gab og dannede grønlige tåger i den iskolde decemberluft. Omkring deres hals hang henholdsvis et rødt og et blåt halsbånd med bjælder. Den sidste af isbjørnene, den største, havde et langt blåligt ar over venstre øje. Ebenezer bevægede sig langsomt baglæns. Godt nok var han en fandenivoldsk lille møgunge, men at kæmpe med 2 isbjørne var alligevel mere, end han kunne klare. Hans strømpistol kunne nok ikke engang trænge igennem deres tykke pels. At The Møgjulemand bakkede havde en foruroligende virkning på polarbjørnene. Den ene blottede sine enorme sylespidse tænder, mens den største med arret rejste sig på bagbenene og tårnede sig 3 meter op i den iskolde decemberluft. Og nu løb den lille irriterende møgunge for første gang ikke efter nogen, men fra nogen. Han nåede dog ikke langt. For få meter fremme røg han flere meter tilbage, da en af isbjørnene fik fat i hans sorte kappe med guldbogstaverne MJ på ryggen og slyngede ham bagud. Ebenezer hylede som en pivskiden pattebarn, mens han fløj igennem luften, klamrende sig til soveposen og bamsebiver. Møgungen landede hårdt lige foran et par sælskinskamikker, efterfulgt af et par vamsede isbjørnebukser, en grøn anorak og et tandløst smil i et vindfuret ansigt. Under anorakken bunede muskler, der kunne gøre selveste Arnold Schwarzenegger slap af misundelse. Krabaten var gigantisk. Jeg ser, at du har hilst på Knud R. og Jakobine, lå den tandløse klipper dybt. Greb Ebenezer ved nissehugen og slæbte af ham som en let lille plastikkælk mod et træskur kort derfra. Snart efter var det Møgjulemands tur til at sidde bundet til en stol med et skarpt lys rettet mod sig, og 2 sæt gludske øjne følge hver eneste grimasse bag en fedtet rode ved siden af en gammel kakkelår. Er det PET, der har sendt dig? Væsede den grønlandske gut med grønlandsk accent. Hvad PET? Spurgte møgungen nervøst og forvirret. Påskeharens efterretningstjeneste, svarede kamikmiklen forundret. Tænk, en maskeret hævner ikke engang vidste det. Ebenezer rystede på hovedet og spejlede efter soveposen og bamsebiver. Han kunne ikke få øje på dem nogen steder. Strømpistolen ville ellers være god lige nu. Er du sikker på, at du ikke er fra de store legetøjsfirmaer? Du er kommet for at aflure vores seneste opfindelse, ikke? Pressede kolossen og moste en dåse flåede tomater med basilikum, så let som en overmoden banan mellem hænderne. Møgen rystede nu både på hovedet og i sine sorte underbukser. Ved du ikke, hvor du er? For formodentlig hos julemanden, stammede Ebenezer uden at røbe sin mission. Tænkte jeg det ikke nok? Du er spion. Ingen skal nogensinde snøre sne manuel godt håb. Julemandens vagtmester, triumferede mastodonten. Grunden til, at Sne Manuel var så stor, skulle findes i, at han ved et kaffe Mickey Juliane-håb faldt i sursat-gryden som spæd. Skønt det var der ingen, der vidste. Og du ved sikkert ikke, hvad sursat er, så derfor bør du nok lytte godt med nu.
Vil du have lidt sursat, mens jeg finder på en måde at plage sandheden ud af dig på, spurgte sådan Emanuel. Sudekat? Undrede Ebenezer. Han synes, det lød noget giftigt. Sådan Emanuel rystede opgivende på hovedet. Sursat. Suppe med rensdyr, valdyr eller apadyr og kartoffer. Godt for muskler. Apa, hvad for en fisk? Røg det ud af munden på Møgjul. Nej, ikke fisk, fugl. Og du skal ikke have noget, når du er så dum. Julemandens vagtmester satte sig eftertænksomt ned foran kakkelovnen. Mens isbjørnen, som måtte være hans ekstreme vagthunde, stadig glodede sulten ind ad vinduet og slikkede sig om munden. Jeg kunne selvfølgelig rive hovedet af dig selv, mumlede Emanuel og spændte venstre overarmsmuskel, så syningerne i anorakken gik op. Men det sviner for meget på bugterne. Kæmpen tænkte videre, så kemikkerne knirkede. Nej, nu har jeg det. Knud R. og Jakobine er ikke blevet fodret endnu. De må være skrubbesultne. Først hovedet, og så resten. Haps, haps, troede Emanuel, hundeslæde hånligt. Den lille Møgjul gøs ved tanken om at ende som isbjørneguf, og tænkte nu selv, så det knagede som en usikker is. Han måtte under ingen omstændighed røbe sin mission, og desuden måtte han under ingen omstændigheder ende i vommen på en isbjørn. Nå, er du klar til at spille ud din lede tubilak, grinede Emanuel tandløst, og klemte livet af endnu en dåse flåede tomater, så det sjaskede ned i sursatgryden på kakkelovnen. Ebenezer rystede endnu en gang på den sorte nissehue. Det galt om at være møgmodig nu, men det var nemmere sagt end gjort. Han kunne mærke et par dråber varm urin sive ud i underbukserne. Hvad siger du? Spurgte Emanuel. Jeg siger ikke noget, muskelmongol, knurrede den møgjulemand nervøst. Emanuel klemte sin vældige sneskovle omkring Møgjulens hals og løftede ham og stolen op i strakt arm. Ebenezer blev helt smølfeblå i hovedet og gispede efter vejret som en nyfangen helleflynder på en fiskekutterdæk. Julemandens vagtmester bar roligt ved Møgjulmanden lige udenfor. Han satte ham foran døråbningen og smækkede skurdøren i. Ebenezer slugte den iskolde morgenluft, som var det en kølig cola. Han var stadig i live. Mission Møgjul kunne stadig fuldføres. Men i samme åbnede skurets faldefærdige dør igen, og udrøg soveposen og bamsebiver. Så er der serveret, mine små vatvamser, gjaldede Emanuel, og snart hørtes en sulten, savlende knurren. Frem af mørket bag træskuret sne de perlehvide polardyr sig lydløst mod Ebenezer. De slikkede sig grovsulten om gabet. Døren smækkede bag ham, mens Emanuel nynnede. Jeg så julemanden kysse mor. Møgjungen kneb de orange øjne i. Nu var det slut. Slut med The Møgjulemand. Slut med missionen Møgjul. Slut, prut, salut. Om lidt ville isbjørnene åbne deres hvidtandede lufthangar og knase Ebenezers kranie, som var det en overmoden pebernød. Farvel, frikadelle, goodbye, flæskesteg og wiedersehen, venstre ben, adios, kartoffelmos, vinke, vinke, juleskinke. Ebenezer kunne mærke deres varme, våde snuder mod sin krop. Deres kæmpe, slaskede regnormstunger slikkede ham i hovedet, for lige at smage, om han nu også var værd at æde. Møgjulemandens sorte skurkedragt blev gennembødt af isbjørnesavl fra de sorte snørebånd til den kulsorte nissehuskvast. Men pludselig stoppede de, og det var stille i lang tid. Musestille, selvom de langt frem var mus. Der hørtes kun en forsigtig snusen, efterfulgt af en sær, men kærlig brummen. Ebenezer åbnede forsigtigt øjnene, og foran ham sad et yderst mærkværdigt syn. En kæmpemæssig isbjørn med rødt halsbånd vuggende blidt en tøjbamse. Mens en endnu større isbjørn med blåt halsbånd og ar over venstre øje adede teddybjørnen bjørne blidt på kinden. Møgjungen måbede. De havde bamse nappet. De havde bjørne nuppet. De havde Teddy taget bamsebiver. De troede ganske tydeligt, at det var en vaskeægte bjørnebaby. Hvor var de dumme. Nu tog endnu en genial plan i form i knolden på Møgjuletrolden. Selvom han elskede bamsebiver af hele sit kolde julehadende hjerte, så kunne den gøre ham en gevaldig bjørnetjeneste lige nu. Det er en gave. Jeg er bjørnebabyudbringeren. Og her er jeres baby. Den hedder Biver, smilede Ebenezer prøvende. Isbjørn med et blå halsbånd, der måtte være Knud R., smilede bjørnebredt fra flab til flab og rakte den højre klo, der var på størrelse med en veludstyret schweizerkniv, frem mod The Møgjulemand. Ebenezer pruttede lidt i bukserne og vendte hovedet bort. Nu var det spisesket.
Men bjørnen rev blot rebene over med den skarpe klo, løftede møgungen op og gav ham den største bjørnekrammer, nogen bjørn nogensinde havde givet en møgunge. Og hvad Ebenezer ikke vidste, var, at bjørneparret, som Snemanuel havde reddet fra en isflage i Polarhavet syd for Sukkertoppen, havde prøvet i overvis at lave en bjørnebaby uden held. Knud og Jakobine var ovenud lykkelig for deres lille bamsebiver, og Ebenezer var fri, men han turde ikke helt rejse sig fra stolen endnu. Knud og lundede over mod en flamencokasse, der stod langs træskuret, åbnede låget og fiskede en skrækslagen rotte frem for dybet. Pludselig fik Ebenezer en svær fornemmelse af, hvilket pelsdyr, der måtte gemte sig i suppegryden inde hos Emanuel. Det næste bjørnen gjorde var næsten helt umenneskeligt. Den knuste nemlig flamencokassen mellem sine store lapper. Det lød næsten som, da John og Jack gik midt over. Smaskede rotten i sig, så blodet lagde sig som læbestift omkring hans læber. Derefter stak den hovedet op til vinduet. God bjørn, lød det indenfra. Nu er jeg vendt hovedet mod Ebenezer og signalerede, at møgungen skulle se at skrubbe af. Og jeg skal love for, at møgjulemand skrubbede i en vis fart. Med soveposen over skulderen afsted mod fabrikshandels mørke. Mission Møgjul var på sporet igen. Ja. Bummelum. 5. december. I stedet ude i decembermorgenen, ikke langt fra Ebenezer og julemandens fabrikshal, lige omkring Ullerslev Mose, sad en ensom cowboy på en gråskim. Politimester Wyatt Dinesen, sheriffen for Salling, vejrede julemands lugt gennem de behårede næsebor. Lugten var stærkere end tidligere. Han måtte være tæt på. Sheriffen satte hånden på cowboyhatten og gav John Wayne signal til at galoppere videre. Hesten for afsted gennem mosen, så nyfalden sne og ender hvirvlede omkring. Hesteklapren, hestesko og hestehov. Denne by er fuld af heste. Hvem der bare sov? Skreg en stakkels søvnløs digter, der endelig var faldet i søvn ud af sit tagværelsesvindue. Han havde hele natten forgæves forsøgt at finde noget, der rimede på havrefras, for det lød ikke særlig godt med flæskefars. Et kort stykke fra poet og politimester. Ved den snepløjede smedjernsport snes en mystisk lille skikkelse sig igennem, og det var ikke Ebenezer, for han var næsten fremme ved den halvåbne dør ind til fabrikken. Nej, skikkelsen var iført en rødbrun ulden nissehue, en vest af kaninpels, grå uldbukser og et par store runde briller. Det lignede julegrangiveligt en nisse, en meget gammel og langskægget nisse. Men The Møgjulemand ænsede ingenting. Han var travlt optaget med at komme igennem døren ind til julemanden. Mission Møgjul var tæt på sit klimaks. Humbug, fnøs møgjungen triumferende og smuttede ind i mørket. Indenfor var det koldt som ind i indlandsisen, og mørkt som hvid chokolade på en sort nat. The Møgjulemand sonderede terrænet. Umiddelbart var der intet spor af hverken julemand, gaver, kane eller rensdyr. Kun uigennemtrængelig mørke. Var han mon det forkerte sted? I samme nu flimrede pludselig tusindvis af små gule øjne i hallens mørke, og et pivende kor af hæsestemmer fyldte rummet, så det ekkoede uhyggeligt mellem facaderne. Hvad far? Nissen grød! Væsede stemmerne. Små, spinkle, langfingrede hænder greb fat i Møgjulmands kappe og hæv ham nedad. Ebenezer famlede efter en lyskontakt, og snart flimrede lysstofrør for hallens loft. Det syn, der mødte den lille møgunge, fik det til at gibbe igennem hans møgforkælede krop, ganske når man tisser på et elhegn. For hallen var stuende fuld af små særvæsener, knæhøje, brune skabninger med røde spidse huer, med en lille pjælle for enden, lilla kædedragt og grønne snabelsko. Væsenerne tvang The Møgjulemand i knæ og flåede soveposen ud af hænderne på ham. Humbug, skreg Ebenezer og baskede vildt omkring sig, så flere af de små brune fyre fløj flere meter, vinende Gandhi munden på hinanden. Hvad Gandhi betød, hvis en lille møgunge ikke betød julemanden på indisk. For krapylerne lignede virkelig små indiske nisser. De mindede i hvert fald gevaldigt om Taj Mahal, den indiske praktikant på skolen. Og mens ca. 50 små brune nissemænd mødte sig ned i soveposen, formede sig endnu en grofuld grund til at granulere gavefaren over dem alle. For de små indiske dværge var med garanti lavt lønnede, underbetalte og sikkert også illegale flygtninge fra en oversvømmelsesramt indisk provins nær Kashmir. Og 100's julefuppenummers afsløring blev det også kun bedre og bedre, at julemanden brugte slavenisser, ville få The Møgjulemand på alverdens tv-kanaler og i alverdens aviser. Han ville få Nobels fredspris, blive kåret til Miss Universe og få sit eget tv-show. Det var sikkert og vist. Ebenezer gned sine små fedtede møghjulede hænder.
Nu skulle julemanden bare findes. Møgungen kravlede over nissemængden, der frådende havde kastet sig over grøden, som de langt om længe havde fået fisket ud af soveposen sammen med de sidste kiks. Risengrøden havde egentlig været til julemanden, men staklerne så sultne ud, så hvad pokker. Ebenezer kiggede rundt i den tomme hal. Hans skurkeøjne scannede rummet. Der stod et par store trækasser, en svæveflyver, 3 mannequiner fra magasin, og så noget, der fangede den møgforkælede møgirriterende lille møgunges øjne. Noget, der lå gemt under en stor rød præsending. Inden Ebenezer undersøgte sagen nærmere, kastede han et hurtigt blik på den smaskende flok nissenumser. Og nu kunne han med sikkerhed konstatere, at de måtte være indiske nisser, for en stank af karry bredte sig i rummet. Lugten kom fra hundredvis af små saltbøsser fyldt med karry, som julemandens underbetalte hjælpere måtte have haft i lommen på kedeldragten. De var vist ikke meget til kanel, selvom det i øvrigt også var for Indien. Det er nislengrøde, smash, smash, der går ganen grøde. Men stik fingeren i, før at grøden den har fået en karryklat karry, skrådede nisserne i kor. Men en af nisserne skilte sig ud. Den sang hverken med eller spiste af grøden. Den havde travlt med at undersøge Ebenezers sovepose. Desuden var den eneste nisse med skæg. Hey, gammelok, få de beskidte nissenaller af mine sager, eller jeg river skægget af dig, tør numse i det, vrælede den møgjulemand, så de andre små for sammen. Ebenezer kastede sig over mod soveposen. Trampen og sparken de små kleine karryknægte, der fløj omkring og hylede Gandhi! Fremme ved den mystiske nisse stak møgungen ham et smølfespark over næsen og rev soveposen ud af hånden på ham. Der var noget genkendeligt ved nissefyren. Specielt den måde, han tørrede 11-taller væk under næsen med sit ærme. Men Ebenezer havde for travlt til at undersøge sagen nærmere. Julemanden skulle afsløres, julen skulle ødelægges, den møgjulemanden skulle hyldes. Så han smuttede hastigt videre til den røde præsending, uden at tænke mere over det. Dumt. Den møgjulemanden løftede forsigtigt den røde præsending. Og det han så fik ham til at juble humbug så højt, at samtlige brune nisser forsøgte at krybe skjul under den tomme risengrødsskål. Nu var det bankboks sikkert, at han havde fundet julemandens gemmested. For under det røde skjul stod intet mindre end julemandens kane. En rødmalet træslæde med stjerneskud på siden, hjælpemotor, blinklys og et billede af julemandens kone i undertøj, plus postklistret kanens kant lige ved førersædet. Humbug, mumlede nissen forarvet, rev billedet ned og smuldrede det i 1000 stykker. Julemandens kone var ikke ligefrem supermodel, selvom hun var lidt tyndere end hans egen mor derhjemme i det ikke julepyntede hus. Julen nærmede sig med hastige træskostøvletramp, så man ikke julemanden snart ville komme efter se slæden. Ebenezer puttede sig i hvert fald under sædet. Han var klar til at møde sin ærkefjende, skønt ærkefjenden ikke anede, han eksisterede. Eller gjorde han? Dam, dam, dam! Se med i Møgjul! Godnat i dag!